hvis du kan. Ja, det er ham, der løber. Det er Henrik, han der løber der. Nej. Hvad siger den nu med kilometerne? Det kan være, at vi ikke har noget, Sander. 12 kilometer har han løbet. Okay, så burde det være lige nu. Han burde komme lige om lidt, ja. Ja, jeg tror, at 13 mærket er derovre. Det kan være, at der kommer nogen der. Kom så, Andreas! Kom så, Andreas! Han kommer der. Han kommer der yderst til venstre. Han er der! Han løber sammen med Thomas. Hey! Stress! Nej, Christian løber på ydersiden. Nå. Men hvor næsten over på den anden side. Ja, det er svært nu. Havde han det godt? Ja, han er her. Hey, Andreas! Løb med ham, Christian! Løb med ham! Der kommer han. Han kommer der. Nej. Christian, sådan der. Ser det godt ud? Ja. Han kunne ikke holde den. Så han ikke lidt fedtet der? Han kommer rundt i hjørnet lige. Kommer der, kommer han! Han har det ikke godt. Christian, kommer der mere. Skal du ud og løbe med ham, eller? Nej, må du lade være. Er han stoppet, eller hvad? Andreas! Skal du have et bad, Andreas? Kom med det! Det er godt! Det ser godt ud, det der! Du kører bare på! Du kører bare på! Du kører bare på med din tid! Godt, Mads. Det er god stil, det der. Mine ben, de er helt slukket. Det er sådan mentalt og sådan en hovedmasse, der er helt slukket. Det ser godt ud.
Lidt anstrengt, men det er godt. Vi tror på dig. Vi ses. Kom så, Andreas! Kom så, Andreas! Kom så, Andreas! Kom så, Andreas! Hey! Foran mig. Så skulle jeg lave sådan op, smelte det bare. Så jeg blev rimelig sur på det. Andreas, var. Ja, hjertelig velkommen i mål til løberne. Tillykke med et velgennemført Nykredit Copenhagen Marathon 2010. Det er sat med stærkt løbet i de her temperaturer. Der er jo en god varme på. Både mentalt og... Men velkommen i mål. Det er nu lige knap 4 timer siden, vi sendte løberne afsted, og der er rigtig mange løbere, der kommer i mål nu. Så hvor er det vigtigt. Det var bare mine ben. Altså, det var heller ikke løbet siden 1. april. Hvor er det vigtigt, at jer, der så kommer i mål, I fortsætter bare stille og roligt gang ned igennem målområdet. For vi har løbere, der kommer bagfra, og vi vil rigtig gerne have, at de også lige får registreret deres sluttid. Nej, det er chip. Nå, okay. Men I skal også fortsætte ned gennem målområdet, fordi der er rigtig meget god forplejning til jer dernede. Der er frugt og energidrik og vand og yoghurt og varm chokolade. Og Michaela Bryghus, de står klar til at dele deres specielle maratonøl ud. Nykredit Copenhagen Marathon sker naturligvis i samarbejde med Nykredit, de store banker og... Første 25 gik det godt, ikke? Men jeg var alle kender Nykredit. På vegne af Sparta vil jeg gerne sige tak til dem, men også til løbets andre sponsorer, som er Politikken har været samarbejdspartner igennem alle årene. Nike, Marathonsport og Powerade er også vigtige samarbejdspartnere for Sparta. Men der er jo en, som vi skal takke, og det skal vi huske at gøre, og det er dig. For din tilmelding og for din deltagelse i det her maratonløb, og vi håber naturligvis, du vil komme igen til næste år. Vi har ikke tænkt os at stoppe. Måske tage et par venner eller familie med, og måske er der nogle af jer tilskuere, der er friske. Jeg har plads til at udvide med flere tusind mennesker, men tak for jeres tilmelding og jeres opbakning. Og hjertelig velkommen i mål og tillykke med velgennemført maratonløb. Hej Signe. Hej med jer. Hej unger. Det var da godt, Andreas. Det var suverænt. Jeg må ikke låne din telefon, så jeg ringte til Thomas. Streamer også, og tingene bliver vist både på Politikken Motion og på Copenhagen Marathon.dk. Så det ryger ud i verden og måske op til tanten op i Nordjylland eller i Jylland. Det er der, I cyklede så det er altså ikke kun her. I sender jeres sms, hvis I gør det. Der havde lige været noget at gå. Der var jeg presset. Der var det efter 30? Nej, det var... Jo, det var været til omkring 30. Har du det i minuttider? Ja, altså man har præcis spacing. Hvad? Kom ind i 33.03. Ja. Så lige 4 sekunder fra 20, ikke? Men altså, det er meget godt. Altså i forhold til, at jeg ikke har løbet i 6 uger, så det var det, jeg frygtede, ikke?